Lasse Godtfredsen, hvad ser du frem til i dag mod Annex? Jeg ser frem til en stjernespækket kamp her. Det er topopgøret, og vi har også lidt point på topscore-listen at spille om. Så det bliver skide godt. Målet for i dag, det er, at Halvbjerg spiller bolden. Det ser jeg som en sejr. En aflevering af et mål i mine øjne. Jeg kan se, at I har en ny spiller med i truppen. Vi har en ny spiller. Det er slagteren fra Spanien. Jamen, jeg forventer selvfølgelig, at et eller to brækkede ben. Ja. Frederik Lander scorede 3 mål i sidste kamp. Hvad har I tænkt jer først at gøre for at stoppe ham? Det er lige meget. Vi har muren nede på mål. Der er ikke noget, der kan komme forbi ham. Tak. So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair. I'm just a shot away from you. And if you leave, you won't be broken, shut it off. I'm just a crosshair. I'm just a shot, and we can die. Det går godt, så det er godt. Godt, det der, Nej, der er ikke tid. Kom nu alle sammen. Nej, der er ikke tid. For jer. Der er ikke tid. Ja! Sikken fest, vi har haft nu i nat. Ja, klokken var 5, da vores gæster gik hjem, og de sang ja,